Nu filmer jeg. Und das ist die Elbtunnel. Men gik din plade i dvale? Nein, es ist nicht in Dvale. Den er lidt underlig. Se, den spiller herom. Bare tænd den igen til. Men det er Bluetooth, den kører. Det er ikke noget, at det kan ikke... Break. Sele virker. Sele virker. Det var... Jeg vil bare lige informere, ikke også? Selerne virker. Upåklagelig. Men det er selv, man prøver at holde afstand, så er det bare, de har det også med, at de skal bare stoppe hårdt op. Der skal bare gas, og så skal bremse. Gas, og så bremse. Det er faktisk også det, bilen har bedst. Men hvis du lægger mærke til, hvis du kommer tæt på slangen, du kan jo sagtens køre tæt på det, hvis den holder. Ja, så ja. prøv at lægge mærke til, at foran de der to lys der, Ja. de kører længere ud. Altså der er flere dioder i den. Og så kører de, og så bliver de røde og kører længere ud. Meget smart. Ja, slukker lige med det samme igen. Ja, det er underligt. Jeg forstår det bare ikke. Forstås nicht. Måske er det der parking noget, Slander han har sat den til. Ja, den står stadigvæk i P-mode. Hvordan i alverden får jeg det lort til sabe?